Nu har vi undret os, og vi har også fået nogle svar. Men hvad er det, vi egentlig har lært? Det vil vi nu vise jer i en lille kortfilm, som vi har lavet, som kommer her. Skat! Der er ikke mere shampoo om mit hår. Det trænger altså til shampoo. Men du kan sidde og smutte op i Spar og købe noget til mig, så er du sådan skat. Får jeg noget for det? Du får 20 kroner, okay? 20 kroner, og du skal ikke købe noget op i Spar. Jeg gider ikke have, at du kommer hjem med en masse slik. Okay, fint. Jeg skal nok. Meget bedre. Du sagde, jeg står på siden. Ja. Den skal jeg se. Den skal jeg se. Den her. Den skal jeg se. Sådan her. Og den her. Det går. Det går nok. Og vi skal også have et mix. Men måske. Nej. Jeg tager to. Nej, men der er jo tilbud. Og det koster kun 20. Så dem skal jeg sådan. Og så skal jeg sådan her. Og så helt her. Hej, hvad kan jeg så hjælpe dig med? Jamen, jeg skal bare have alt det her. Skal du virkelig have alt det der? Ja, det skal jeg. Er der et problem? Jeg vil give dig et godt råd. Tænk før du betaler. Lad være med at glatte dine penge væk sådan. Spar op i stedet for. Altså. Okay, jeg skal bare have den her sådan her. Godt valg. Det bliver 42 kroner.